Så er der kommet liv i den gamle Fakta-forretning på Mosevej. Det er Lumi, Luthersk Missionsselskab, der har startet genbrugsforretning. Hvad er Lumi og genbrugsforretning? Hvad skal I egentlig til at sælge? Vi skal til at sælge alt muligt nu. Vi vil jo gerne sådan gøre nogen for andre mennesker, altså det er ikke kun for os selv. Vi gør det jo af egen fri vilje, uden at vi får noget for det jo. Men vi vil gerne gøre en indsats for, at andre mennesker, som er i nød i udlandet og også herhjemme, og så vil vi sammen med Norea Radio, de sender jo over Transworld Radio, altså ud til hele verden, ned i Monaco, mener jeg det. Ja, det sender de. Når jeg så tænker på, det er et non-profit projekt, du er i gang med her i Kolding, og det er Luthersk Missionsk her, og hvor meget kan I så sende ud til dem med det genbrug, som I, de penge, I får ind der? Altså, vi håber på, at vi kan sende rigtig meget ud, fordi okay, huslejen skal vi først have betalt, men ellers skal vi jo ikke have noget. Alle dem, der går her, de får ikke noget for det jo. Så vi håber virkelig, at vi kan få et pænt overskud, som vi kan bruge og sende ud til andre mennesker, der har problemer. Men når man så ser forretningen, som I etableret, som det starter her lørdag, jamen så kan man se, at det er en overskuelig forretning. Er det sted, I virkelig har let efter, så I, hvor møblerne, alt genbrugsmøbler og tøj, det kom til sin rette enhed? Vi har søgt rigtig mange steder, og det her er absolut det bedste og ideale. Altså, vi har 1200 kvadratmeter, 600 kvadratmeter i butikken her, og så kan vi gøre klar i alle de andre rum, der er ved siden af. Og det er absolut det bedste. Vi har fundet nogle andre også, men de var ikke nær så gode, hvor man skulle stå inde i butikken faktisk og gøre det klar, og det gør vi ikke her. Så det generer ikke nogen, når vi går og gør tingene klar ude bagved. Når jeg så siger, så er det hele delt fantastisk godt op. Der er møbler og arrangeret, som det er i stuer, der er sofaer, der er lænestole, der er spisestole, der er tøj, der er bøger. Jamen, du har det hele. Hvordan har du fået fat i det? Jamen, vi har nogle gode kollegaer oppe i Skjern og Hvidebæk, som har leveret en hel masse møbler, fordi de har det problem, at de har ikke plads. De har simpelthen ikke plads. Når de er ude og hente noget, så ringer de til mig og siger, kan vi ikke komme ned med et læs til dig? Og det har hjulpet helt gevaldigt. Selvfølgelig har vi fået meget, meget her omkring os. Så jo, vi får ikke problemer med at få varer nok. Hvad så? Har du så fået noget indleveret her ved bagdøren, som der står skilt af brugte varer, som vi skal have, det kan stilles ved bagindgangen? Er der kommet noget der? Der er kommet rigtig, rigtig meget. Vi får rigtig meget tøj i hvert fald, men der er også mange møbler. Rigtig mange møbler, som er sat herude, som er nem at gøre i stand, og de er pæne. Det er ikke noget, der bare er flænset op. Det er bare i orden. Når det lige får en støvsuger og en klud, så er det flot. Skal jeg forstå det sådan, at smide væk på metoden, den er forsvundet, så man bruger det til genbrug, eller hvad? Det tror jeg faktisk. Det vender lidt sådan, at folk godt kan se, at det er en fordel at lægge det her, og at pengene kan gå til et godt formål. Jeg tror, at den genbrug er jo mange steder, og mange steder i byen også. Så folk smider ikke bare ud, men de køber nyt i stor stil, og det gør de. Og så får I glæde af det gamle. Og det gør vi bare. Det er rigtig godt. Men Henry, hvordan er åbningstiderne? Er det normalt forretningsåbningstider til hverdag? Nej, det er det ikke. Vi har åbent fra 13 til 17 i hverdagen, og fra 10 til 1 om lørdagen.